Du kan brække den af. Smuts, Anne. Ja, ja, lidt muskler. Hvor er der kommet? Ja. Du har lige lovet mig, at skal jeg slive den af. Hvad er det, når du uvenner med din mor, når du kommer hjem? Få ødelagt lommerne. Ja, det tror jeg jo. Vi lige passe lidt på, ja. Ja. Er det lidt på, Anne? Ja, ja. Nå, ja. Var det sjovt, Arthur? Ja.